kæmpe røv. Ah! Oh, Emily. Min hjælp! Oh! Der er helt ild i den indeni. Ej, der er ild i! Welcome to this nytårs vlog. Så i dag er det simpelthen den 31. december, og vi står lige i gang med at gøre os klar. Vi skal holde nytår herhjemme, og det er seriøst 100 år siden, vi har gjort det. Jeg føler, at det er sådan, det sidste, vi gjorde det, der var jeg 8 eller sådan noget, føler jeg. Jeg er sådan lidt, jeg tror, jeg skal til at sådan putte noget glimmer lidt i mit fjæs nu. Du kan godt få, at glimmer mig. Jamen, har du noget glimmer? Det er ikke glimmer. Jamen, jeg kan godt have sådan en, du ved, sådan en sølvglimmer. Det havde jeg sidste år, men Holly, hun ved ikke, hvor hun... What the fuck? Hvad fjanden? Det her, det er jo rent glimmer. Jeg føler bare ikke, det er sådan et glimmer. Det er mere sådan her, jeg tænker. Jeg har nemlig denne her, jeg måske skulle prøve. Så jeg sagde til hende, at du får tilbud for den røv, som du var. En kæmpe røv. Og du får tilbud for den røv, du ser perfekt ud. Jeg tror også, jeg er done nu. Så mig og Holly, vi skal simpelthen til at have lavet snacksene. Så herover der skal vi have alt chokolade tingene, og så i den her, der skal vi have sådan alt vingummi og slik og sådan noget. Og det er sådan en, hvor man kan dreje den rundt. Er det ikke mega nice? Oh, jeg freaking elsker Toffifee. Det er allerede så mørkt udenfor, så sorry. Hvis kvaliteten ikke sådan er den bedste, men det er bare sådan, der er ikke rigtig noget at gøre, fordi hvis man tænder for meget lys, så bliver det bare også virkelig dårlig kvalitet. Så her der har vi slikfadene, så vi har ligesom den her med alt chokoladen på, og så har vi den her med sådan forskellige sådan vingummi og sådan slikagtige. Og nu er det simpelthen pynteoptid. Så vi skal ligesom til at pynte op nu. Det her, det er alt det, vi har. Vi kører sådan lidt sølvagtigt tema. Så vi har både noget, som mig har lige købt i genbrugen på et tidspunkt, og så har min mor så også købt en masse andet. Vi skal virkelig have fundet ud af, hvad fjanden vi gør med alle de her ting. Den er mega cool. Så det er bare, hvor den skal hænge. Det første, vi har tænkt os at pynte op med, det er den her sådan Happy New Year. Hvor det er en hel masse balloner, så det har kommet til at tage 100 år jo. Fordi man skal da puste dem op hver for sig, skal man ikke? Jo, det skal man nemlig. Det er snoren. No. Men de er hurtige at puste op. Ja. Ah, ej, det er mega nice det her. Et lille æg. Ej, hold lige den her, den skal, der er så man kan puste op i hver side. Skal vi puste den her op sammen? Hvad er det? Nå, det var to forskellige. Det er lige, de hang sammen. Det er et jod. Nej, der er ikke noget jod. Happy New Year. Nå, jeg tror det er p'et, fordi når det bliver pustet op, så sidder det sådan fast sådan. Vi har fået pustet dem alle sammen op, så nu skal vi bare til at sætte dem fast på sådan en snor, så man kan få det op at hænge. Yippie! I'm blind! Det er også helt noget skidt. I don't get it. Nå, det er fordi man skal gøre det. Fordi den er den der. Det er sgu da ikke en snor! Hvor fedt er en snor? Så jeg stod og prøvede at pille den her fra hinanden, fordi jeg troede det var snor, og så er det bare sådan det inderste paplag. Okay, nu håber jeg kan finde ud af det her. Ikonisk formidabelt. Hvor skal vi hænge den der henne? Åh, oh, Emily! Hvad? Vi kan køre den herover og derhen. Ja, det kunne vi måske godt. Seriøst, se det lige. Ikonisk formidabel. Jeg vil ønske, man kunne sådan gemme det til næste år. Det kunne være mega cool. Nu er det tid til den her kæmpe lange satan. Okay, så det var meningen, at vi ville hænge den op her i det andet hjørne, men der er en kæmpe svin af en edderkop. Så vi har lige fået hængt den her sådan girlande ting op her. Nu skal vi til at hænge den her op, som Holly hun er i gang med at smadre af en eller anden grund. That's pretty good. Ja! Vi har sådan lidt forskellige bordbomber. Vi har nogle, som mor har købt, og så har vi også nogle her, mig og Holly, vi købte i genbrugen for lidt tid siden. Og de skal stå inde på denne her. Jeg ved ikke om, altså skal vi bare stille dem nu? Eller ser det grimt ud? Og vi har også sat de der sådan konfetti nogen på bordet. Og så har vi også tre i den her side. Dem her, dem elsker jeg seriøst også. Jeg synes, de er mega cool.
Så klokken den er ved at være 3:30. Det er seriøst så mørkt udenfor, og det regner, hvilket er lidt nederen, fordi det sådan, så ved man aldrig helt med sådan fyrværkeri og sådan noget, hvordan det kommer til at gå. Men vi har heller ikke købt fyrværkeri i år. Vi tænker, der er nemlig sådan et sted tæt på, hvor vi bor, hvor at, jeg tror det er klokken 10, der bliver der skudt noget forskelligt af, hvor at man ligesom kan, hvis sådan lidt donere penge til det, og så alt efter hvor mange penge, der er blevet sådan doneret, eller hvad man kalder det, så laver de så sådan et fireworks show. Så det tænker vi at tage til måske. Nu må vi se, om det sådan bare står ned, eller hvad det gør. Men jeg tænker at finde mit outfit nu. Jeg ved ikke sådan, er det lidt tidligt? Klokken 3:30, men jeg tror bare, jeg tager det på nu, for nu kan jeg ikke vente mere. Jeg har det så varmt i den her lige nu. Og det bliver simpelthen den her kjole. Jeg havde den på for nogle år tilbage. Jeg ved ikke, om det var i 2019, eller var det 2020. Jeg kan honestly ikke huske det, men det er virkelig lang tid siden. Der havde jeg den nemlig også på til nytår. Nu tænkte jeg, nu tager vi den sgu på igen, og så pifter jeg den lidt op med et bælte og sådan noget, så det ikke er så kedeligt. Jeg synes lige, det gør sådan, at den er lidt mindre boring. Og så tænker jeg også lige, vi går med den her kattehalskæde. For jeg seriøst elsker bare den her halskæde. Jeg har fået den af min farmor og far for i dåbsgave. Og så har jeg også den her, som jeg købte sidste år, som jeg havde på. Den, man, der får selve den der, det er den, der får den. 3, 2, 1. Åh, jeg fik den! Boom, du fik den heller ikke den her gang. Kun død fast fløder med strøm. Der er helt ild i den indeni. Ej, der er ild i! Jeg er oh shit, jeg fik et chok! Hey. Jeg er på hold nummer 2. Jeg er på hold nummer 1. Hvad er du, far? Nummer 1. Nej, så er vi sammen! Far, far! Nej! Åh, hvad med dig? Åh, skal du? Det er de her junglebrune, det hader jeg. Hvad er det? Den var en min gode. Nå, okay. Åh, du er tæt på! Yes! Yes! Hej! Yes! Nej! Vi vinder hele lortet! Vi vinder hele lortet! Ja! Nej! Ja! Nej! Yes! What the fuck? Så mangler vi kun én! Nej! Yes! Vi fucking vandt! Jeg fik dem ikke lige af i 10. Se, så er der også natmad til bisuen. Og så har jeg lige en hånd.